Ja, vi vender tilbage senere på aftenen med nyt om det strandede marsvin Miriam ved Mariagerfjord. Ja, puha, et sødt marsvin. Nu skal vi til en breaking news historie fra politiet i Herning, som har fået et nyt våben i kampen mod kriminalitet. Ja, det er et våben, som har skåret hele 28 dage af den tid, det tager at behandle en anmeldelse. Man skulle umiddelbart tro, at der var tale om et nyt IT-system, måske flere medarbejdere, men hos lokalpolitiet i Herning er hemmeligheden en helt anden. Det er såre simpelt, og det virker. De har fået en ny reol. Ja, stopper lige indslaget her. Du kigger. Ja, breaking news og minekilder og... Ja. Eller hvad siger du? Jamen, det er historien om en ny reol. En ny reol. Okay, hos politiet. Men det var også avanceret. Der var mange hylder på, synes jeg. Jamen, præcis. Jamen, indtil videre en god historie, Lasse. Ja. Absolut. Jamen, perfekt. Jamen, værsgo. I må meget gerne fortsætte, hvis I vil. Yep. Så dig, Lasse. Politiet i Herning har altså fået en ny reol. Og medarbejderne har taget godt imod reolen. Det er næsten ikke til at farme ned, at det er så simpelt, og at det virker så effektivt. Før var vi sådan måske nok lidt for traditionelt tænkende omkring det der med en sag, hvor vi havde sådan en tendens til at sige, at den her sag den kan lige vente, til vi får tid til at løse den. Og den der tid, den viste sig faktisk nu, at den dukkede ikke op. Ja. De kan ikke få armene ned over hos politiet i TV MidtVest sendeområdet, Janne. Du virker helt væk. Du har slet ikke forstået, hvad det går på. Hvor gjorde de her sagerne før? Ja, lige præcis. Der tror jeg også, de lå en form for dueslag, men der er nok bare sket det, at der var for behandlingstiden 700 år, nu er den nedkortet til, 28 dage. Mm, okay, godt så. Ja. Ja. Værsgo, I kan jo tage den sidste del af historien. Det kan være, at det giver bedre mening. Ja, yep. En ny reol i Herning har altså effektiviseret sagsbehandling hos politiet. Og reolen har altså fuldstændig revolutioneret måden, hvorpå man inddeler sager. I dag har vi den 14. Og der har vi en enkelt sag, som vi skal have løst i dag. Med den nye reol på politigården har betjentene i driftscenteret nu fået sat sagerne i system. Hver hylde i reolen angiver, hvornår der er udløbsfrist i en sag. Sager, som skal behandles hurtigt, ligger øverst. Drop politireformen. Drop nedskæringer inden for politiet. De skal bare alle sammen have dueslag. Jeg tror, de har brugt millioner på de der IT-systemer. Præcis. Prøv at de kører de fucking Biva eller et eller andet lagersalg. Bam! Så er der altså, ja. det er bare, at men du det gammel kriminal, ikke redaktør, desværre, det er noget, du aldrig har med gammel krimi-rapporter. Jeg er rystet i min grundvold. Det er det, der skal til, Janni. Så er politiet effektiviseret. Ja, jeg tror, justitsministeren er fuldstændig på beatet nu, efter hun har sagt, ej, men det er da fuldstændig, hvad har de gang i til? Hold da kæft, det er et dueslag. Hvad siger du, Lars? Jamen, jeg synes faktisk, det er meget. Jeg kan godt lide, jeg har for eksempel også selv en kalender bare med papir. Altså, jeg kan ikke finde ud af det der elektroniske kalender. Så Filofax. Jeg kan fuldstændig sætte mig ind i det der. Jeg synes, det er fint. Okay, godt så.